Her inden kampen har jeg fanget Ture, og du er anfører. Ja. På Mølleskolen i Ry. En 8. finale her i kredsen. Hvad er taktikken til i dag? Tror vi starter lidt ud med at se manden, og så ellers så kører vi bare på. De har scoret 23 mål og ikke lukket nogen ind. I har scoret 21 mål og lukket et ind. Er det to skræmmende offensiver, der står over for hinanden? Ja, det tror jeg. Men ja. Men I har en god defensiv? Ja, det har I. Det har vi. Tue, held og lykke med kampen. Jo tak.